De fantastiske fem sponseres af Clusane Flush. Rengøring, duft og stil. Godmorgen, drenge. Godmorgen. Er vi friske? Yeah. Det er godt, fordi vi skal ud, Jens Jakob. Han har en alder på 40 år, han har en vægt på 99, en højde på 1,84 og en skostørrelse på 45. Jens Jakob er gået på forfatterskolen og skriver pt. En bog. Bill, den må du lige ned og grave i. Det lyder som om, man har gået der i meget, meget lang tid. Jens Jakob bor i en toværelses lejlighed på Nørrebro. Jeg kan ikke have den trend med de toværelses lejligheder. Hvad er det for noget? Få det væk. Jens Jakobs godes veninde Ganda siger, Jens Jakob har ikke haft en fast kæreste i et helt år. Men mange dates. Pigerne bliver skræmt af hans mærkværdige lejlighed fyldt med gamle møbler og mystiske fund. Jens Jakobs nuværende kærlighed er Mavis fra Zimbabwe, som han har kendt et år. I skal da lige se et billede af hende. Hun ser ikke meget skøn ud, ikke? Hun er super lækker. Og hun har rent faktisk aldrig nogensinde været hjemme hos ham. Hvor mødes man hen på gadehjørnerne, eller? Det er for mærkeligt. Boys, the mission. Mavis skal inviteres på en romantisk middag. Han har brug for kærlighed. Tilbage, når du har fået tøjet på, fordi at det er første gang, jeg er blevet mundlam. Ja. Det skal den tørres. Det er jo okay. Det, vi heller gør selv. Ja. Men ikke heller, der er noget, der skal gøre det. Der er noget, der Jeg kan overhovedet ikke se, hvad der sker lige nu. Jeg synes, det vil være en god idé. Hvis du vil have noget med os at gøre, så synes jeg, at vi skal få lidt tøj på, ikke? Ja, ja. Hvor de støver. Manden kan jo bruge sit hoved. Han kan læse. Jens Jakob, jeg har fundet noget tøj, du kan tage på nu. Du skal bare komme ud af toilettet her. Simpelthen en telefon. Hvad helvede er det? Og så er den gået i stykker. Man skulle jo ikke tro, du har været bad med alt det støv, du får i hårene, for det her gardin, der ikke har været vasket på. Du til farver, kan man se, hva'? Man vasker da ikke gardiner. Gør man ikke det? Der er godt nok støvet herinde, må man sige. René, prøv lige at se. Den er ret skøn. Jeg synes, den er rædselsfuld. Synes du det? Men jeg vidste, jeg tænkte, at måske jeg skulle beholde den, fordi den er der sådan lidt. Den er da for grim. Jens Jakob, det der, det er jo sådan okay pænt i forhold til, jeg har fundet herovre. Okay. Men, fordi det her sæt tøj. Min Bermuda-shorts. Jamen se, så fandt jeg jo en lille jakke, der passede ja, til. Ja, præcis. Altså et eller andet sted kunne måske også forestille mig, det var sådan noget, man fik, hvis man havde fået 12 bilvasker eller sådan noget, så fik man den her. Okay, ja. Prøv lige at se. Det har jeg sgu. Spørgsmålet er måske, om du skal tage noget helt andet tøj på. I vil ikke føles med mig i det her? Nej, det holder sig. Det vil vi godt nok ikke. Prøv lige at tage de her på i stedet for. De der grønne, dem kan jeg simpelthen ikke. Jens Jakob? Ja? Skal du lige komme ud i køkkenet en gang? Ja, okay. Altså, hvad er det her for noget? Ja, det er jo mit køkken, det her med en glimrende chutney og en masse. Og lidt opvask selvfølgelig, men det er jo sådan... Altså ikke bare opvask, den er jo ikke skyllet af. Der er rent under opvasken. Ja, under skidtet? Ja. Også der? Jeg har aldrig set noget lignende. Det er ikke så slemt, det er bare lidt kakao og lidt snask. Og hvor gammelt er det? Det er i hvert fald ikke fra i går. Nej, det er sådan løbet af ugen. Prøv lige at se her. Jamen han er en pornodreng, du. Der er lidt porno over ham, ikke? Hold da op. Hun ser sgu da godt ud, hende her, hva'? Åh, smuk pige.
Men hun er heller ikke farvekoordineret. Det er der, han har mistet farvesansen. Du skal lære at vaske op. Altså, hvad... Jeg kan jo godt vaske op. Altså, det er jo ikke... Det er bare ikke noget, man sådan nødvendigvis altså, det behøver at være hisse op over hele tiden. Er de kvinder, der har været i dit liv, ikke? Ja. Hvordan har de taget din evne til at vaske op her? Med løftet øjenbryn. Ja, det er sådan noget afrikaner-disco. Noget vandt. Ved du hvad? Han har gennemført mørke piger, mørk musik. Vi må gøre noget ved det. Det mener du? Altså, jeg skal nok hjælpe dig. Okay. Vi skal have orden på køkkenet, sådan hun ikke bliver afskrækket af det. Ja. Og så, jeg kan jo se, at du godt kan lide at lave mad. Det kan jeg faktisk godt. Det kan jeg faktisk godt. Men jeg har tænkt mig, at jeg hjælper dig også her med, at vi laver noget, der virkelig kan få hende til at synes, at det her det er fantastisk romantisk. Jeg kan se, at du har en stor kærlighed for gamle tipmøbler. Gamle. Det er vist gode ord, det her, ikke? Jo. Jeg vil sige pille rådent. Altså, det er synd, når der er malerklatter på, ikke? Jo. Jeg synes, nogen af dem er meget penge, men herinde, ikke, der er det rummet for lille, det vælter ned i. Vælter ned. Det bliver for tungt. Ja, det bliver alt for tungt. Det er en farfars sandal. Prøv at se, hvor tungt den er. For dine fædre. Fed stol. Ja, det er sådan en farfar, ikke? Meget lækker stol. Den synes jeg jo er meget dejlig. Den er også meget beskidt, og den trænger måske til lidt. Nej. Apropos hans farvekoordinering. Nej, hvad er sjovt. Hvad har du der? Grønt. Grønt. Nej. Blåt. Sort. Dit bord, det synes jeg er flot. Men igen, det holder ikke det så meget, som du siger. Du er ikke den, der giver kærlighed til dit hjem. Nej, men det er jo nok det. Nej. Hvad gør du for at få dine krøller til at krølle? Altså for 10 år siden, der kunne jeg finde på at putte sådan noget der i, bare for at få håret til at stå højt op, hvis jeg skulle til en fest, ikke? Men det var jo 10 år siden. Ja, for det gider jeg ikke rigtig mere. Hvorfor? Ja, fordi altså, det var sjovt, ikke? Altså, det er som det er. Du gider ikke gøre så meget ud af dig selv mere, eller hvad? Nej. Drenge, prøv lige at se det her. Man sover ikke med sin dyne uden betræk. Nej. Det er en fyfy. Det er det, jeg kalder en tissedyne. Det er så klart. Kan du ikke lide dine krøller, eller prøver du på at trække dem ud? Eller? Jo, jeg kan godt lide dem, jo. Men det er som regel sådan, du ved, jeg vasker lige hår, så ser de sådan lidt puffet ud, ikke? Sådan lidt candyfloss-agtigt ud, ikke? Det er så stort. Ja, og så skal jeg som regel bare svede i nogle dage, så begynder det at blive pænt. Hvad har du der? Are you hungry tonight? Må jeg lige sige, der skulle være en Pepsi eller? Elvis' kogebog, du. Det er for lækkert. Det er altså food, der vil frem i verden, du. Det er en sikker død. Hvad andet kan man ikke kalde det for? Jeg kan meget godt lide længden, og jeg synes ikke, det skal være meget kortere, men jeg kunne vildt godt tænke mig at gå ind og bryde det med sådan lidt mere sommerstrejf og løfte lidt med nogle farver. Okay. Hvad siger du til det? Det har jeg aldrig prøvet. Jo, det er finere. Det er derfor, vi skal prøve det. Hvem, Michael, hvis jeg mangler klude til rengøring? Altså dig, jeg kommer til. Det tror jeg, du gør. Det tror jeg, du kommer til. Ideen med det her, det er jo, at vi skal have Mavis herhjemme, ikke? Ja. Ja. Og det er jo derfor, vi er her i princippet. Ja. Det er, at du skal ligesom på en eller anden måde få lukket Mavis herhjemme, sådan, så hun har lyst til at komme her, spise her, være her. Blive her. Og måske teste de eksotisk farvede kondomer. Ja. Hvad ved jeg, ikke? Jo. Ja. Det er noget med de der farvekombinationer. Altså flere på en gang? Flere kondomer på en gang? Nej, farver, mener jeg. Bare sådan en farvesammensætning, ja. Mørk, lys, grøn, hvid, sådan. Man kan jo arbejde sig frem, ikke? Det er faktisk sgu da hurtigt. Ja, det er det, jeg sidder lige og siger det samme. Jeg har så meget, jeg bliver. Altså, vi skal ligesom... Jo. Vi er allerede gået. Vi er det ikke bare, vi skal i gang nu? Ved du hvad? Jo, vi skal afsted. Det er godt. Nu skal du ud i den vilde verden, min dreng. Vi ses senere. Hej. Held og lykke. Hej. Farvel. Hej, dreng. Farvel. Jakobs hår, det er bare sådan en vildt, altså. De kunne godt trænge til lidt stilort, uden at blive klippet for meget. Hans hår vasker han ikke, fordi han er bange for, at krøllerne går ud. Så det er altid sådan noget, der er sådan lidt svedigt for, at det skal krølle. Min veninde og mig, vi kender ham for en dansk afromand. Jeg tror aldrig nogensinde, at Jens Jakob har prøvet et hårprodukt. Er du klar på forandring? Ja, helt sikkert. Men lidt bange af hende, så. For lejligheden er for dig selv, eller hvad? Det hele, tror jeg. Vi er ikke så hårde. Nej. Helt drenge. Ikke så hårde, som vi virker. Det værste er overstået. Bare giv dig en besked. Og det vigtigste er jo ikke dig, det vigtigste er jo, at Mavis bliver glad, ikke? Det er fuldstændig.
Jeg vil altså gerne høre noget om det der stykke kvindekød, du ser. Hvor I mødte hinanden henne? Jamen, vi mødtes i byen på sådan en afrobar for en halvanden år siden. Og da vi mødtes, der... hun dansede altså på en måde, som jeg aldrig har set nogen danse før. Altså mange piger danser meget. Hun var sådan en stripper derinde, eller hvad? Okay. Vi havde snakket lidt sammen, og sådan, så gik jeg derfra og tænkte, ej. Og så gik jeg tilbage og sagde til hende, at du, jeg glemte at spørge dig, om du ville med mig hjem. Og så sagde hun, det ville hun ikke. Det er virkelig også en ultimativ, dårlig score-replik. Jacob, det er jo sådan, at når man får lavet striber, så er der mange, der tror, at man bare skal ind og have lavet en enkelt farve. Jeg lægger to forskellige farver i. Okay. Jeg lægger en lyser farve i, og så lægger jeg en gylden farve i. Og det gør jeg simpelthen af den grund, for at det ikke bliver for meget salt og peber. Jeg har krøllet, siden jeg var dreng, ikke? Men det har forandret sig mange gange undervejs. Ikke? Ja. Og altså, da jeg var teenager, der krøllede det øjeblikkeligt. Så er der en halv time tilbage. Okay. Så du skal sidde og trække farven. Det er en af de store gode ting ved at gå til frisøren, det er, at du kan få vasket hår og hovedbundsmassage. Og... ja, og rygmassage. Der er massage i den her stol. Godt luk munden. Tak. Oh, den stol er helt vild. Så. Okay. Surprise. Ja. Ser det skræmmende ud? Ja, det ser fantastisk ud, det må jeg sige. Det er jo... jeg har aldrig set noget lignende. Vi skal simpelthen videre. Vi er travlt. Du skal ud og se på tøj sammen med Michael. Den skal helt hen til væggen. Godt. Jeg sætter, du holder bare fast. Perfekt. Så må du lige holde den et øjeblik. Jens Jacob, jeg kunne se, at du er glad for skjorter. Ja. Og glad for farver. Ja. Så jeg tænkte faktisk, at jeg skulle finde nogle skjorter, og så ende op med en skjorte, som vi bruger til i aften. Den her skjorte, det er den, som jeg synes, du skal på i aften. I de fleste tilfælde er det faktisk nemmere at sætte manchetknapperne i, før man tager skjorten på. Ja. For i de fleste tilfælde kan man faktisk godt skubbe hånden ud. Hvorfor er det lige præcis, du synes, Mavis, hun er så lækker? Jeg føler mig utroligt godt tilpas omkring. Du føler dig godt tilpas? Hvad får hun dig til? Jeg tror, hun får mig til at være mig selv. Hej Preben. Hej, hej. Det var godt, jeg må komme op til dig. Okay. Jeg har... med en stol her. Ja, det er da fantastisk. Ja. Har du nogle stoffer, vi kan... altså, vi skal jo ikke have støvmidler i den, men vi skal have noget nyt stof på. Hvad siger du til sådan noget? Er det ikke meget lækkert? Det er meget trendy. Du kan se, hvor lækker den bliver. Jamen, jeg glæder mig helt til det her, fordi... det er jo en skam at smide sådan en god stol ud. Ja, altså den skal bare lige renoveres. Vi ses senere. Jeg glæder mig til at se, at den her stol har fået en kraftig makeover. Ja. Du skal se herinde, der har jeg en god veninde, der hedder Rikke. Rikke! Hej. Hej. Og det er Jacob. Eksotiske planter. Hvad har du? For jeg tænkte lidt på Mavis fra Zimbabwe, at til den her middag, du skal lave, der skal vi simpelthen have noget eksotisk ambiance. Så jeg vil sige, en god måde ligesom at kurtisere sin kvinde på, det er blandt andet at købe blomster til. Små bananer, ikke? Og så simpelthen siger, undskyld, vil de synge i mikrofonen? Okay. Det kan være, at vi kan få Mavis til at synge lidt i mikrofonen, ikke, i aften. Man ved aldrig. Ja. Hvor er det fantastisk, det her. Kan vi prøve at få lidt ud af det? Giv mig bener og klæder. Ja, yes. Prøv lige at se her. Fantastisk, Rikke. Du bærer den. Ja, det er din. Tak skal du have. Rikke, du er et hit. Tak for al hjælp. Hvem bor her?
Velkommen hjem. Hold da kæft. Hold da kæft. Jeg tager lige dem her. Hold da kæft. All things just keep getting better. De Fantastiske Fem sponseres af Klosan Flosch. Rengøring, duft og stil.